Har du set FC Jurafax? Det er sådan en maskine, hvor man kan se, hvornår FC Jura sidst spillede Serie 3. Det er sgu ikke en maskine. Må jeg se, hvad det er for noget? Ja, det er en hotdog-maskine. Ja, det her det er en hotdog-maskine, men FC Jurafax viser, hvornår Jura de sidst spillede Serie 3, for de har spillet Serie 3. Det tror jeg ikke på. Jamen, det er rigtigt. Nej. Ja, den er smart. Ja, det er den da. Rigtig smart. Jura har ellers masser af penge. Det tror jeg så ikke på. Den er god nok. Den er god nok? Nå, okay. Jeg vil sgu ikke investere i sådan noget som det der. Der er aldrig nogen, der vil bruge det. Det kan jo være, at de vinder slaget i år. Det tror jeg ikke på. Det får du mig ikke til at have på. Jamen, du kan godt spare dig. Kommer du og køber øl til slaget? Det har jeg set på fjernsynet, ja. Men det er ikke noget, jeg vil købe. Man kan også få pølser. Ej, det er det ikke mest de unge. Vi spiser ikke så mange pølser hjemme ved os mere. Tillykke, du må nævnes.